Den blå time er, når solen den står op, og når solen den står ned. Man kan få læst en historie eller nogle andre ting hjemme i stuen eller sådan noget, når man ser den solen går enten op eller ned. Og så kommer der en masse flotte farver frem. Det kan være lyselilla og blå og pink og gul.